vil gerne fortælle jer en nyhed, og det er, at vi på Løsning Skole har valgt at gå på Facebook, og der har vi oprettet en side. Den håber vi, at I vil kigge på. I skal ikke se den nye Facebook-side som en erstatning for det, vi plejer at gøre, når vi informerer fra skolen, hvor vi jo bruger dels skolens hjemmeside, men også skolens forældreintra eller elevintra. Men vi håber på, at ved hjælp af Facebook, der håber vi på at nå nogle flere, og vi håber også på at nå bedre ud med vores budskab, og frem for alt vil vi rigtig gerne fortælle noget mere om de ting, der sker i dagligdagen. Og det tror vi på, at flere får set og hørt og bliver optaget af, hvis vi bruger Facebook som et supplement til den information, vi plejer at se ud. Så jeg håber, I alle sammen vil være med til at dele vores nyheder med hinanden. Og det gælder selvfølgelig både elever, men også forældre og ansatte. Så det håber vi på bliver en succes. Og hvorfor gør vi det så lige nu? Ja, men vi tænker, det er et godt tidspunkt. Et skoleår starter op på mandag, og det er også et skoleår, der er helt specielt, fordi der kommer til at ske mange nye ting. Og så tænker vi, at det vil være naturligt at starte op på det her tidspunkt. Så held og lykke til os alle sammen med at bruge Facebook.